Hey dudes, det er Kong Kine her, og velkommen til Helicopter Story i Roblox, hvor jeg håber, jeres dag er mindst lige så fed som min er fra min. Den er rigtig. Hvorfor har du en rumvæsen-dragt på? Er det en helikopter, der kan flyve i rummet her? Og hvorfor kan jeg ikke se noget? Kan du overhovedet se, hvor vi flyver hen? Men det er også lige meget, ikke også? Vi er nået til en historie om dengang, jeg skulle ud og flyve med en helikopter over Antarktis. Og hvad kunne der gå galt, spørger du så? Absolut ingenting. Absolut ingenting. Nu flyver vi over Antarktis. Så nu skal vi bare tage nogle fede billeder af Antarktis. Jeg kan ikke se noget som helst. Er vi sikre på, at Antarktis er der? Jeg kan ikke se noget som helst. Kan du se Antarktis? Og senere blev det nat ombord på helikopteren. Og så fik vi at vide, at vi skulle sætte os ned for at sove. Det er en meget lang flyvetur på en helikopter. Jeg troede bare, vi skulle sådan en rundtur over Antarktis. Og så lige tage nogle billeder af en isbjørn og en sneleopard. Men nu skal vi bare sove ombord på helikopteren. Goddammit. Jeg vågnede ved en eller anden mærkelig lyd. Hvad er det? Det lyder som en eksplosion! Det er da ikke godt med en eksplosion ombord på en helikopter, er det? Tryk på knappen, tryk på knappen, tryk på knappen, tryk på knappen. Det kan man ikke. I skal ikke være bange. Jeg tror godt, jeg ved, hvad vi skal gøre. Sagde piloten. Hvis ikke du ved det, hvem skulle så vide det? Så jeg håber, du ved, hvad vi skal gøre. Det kan ikke være godt. Der er lige en alarm, der er startet. Ja. Hvad så nu? Nej! Inden jeg dør, så skal jeg fortælle jer en ting. Der er en radio op foran i helikopteren. Hvordan kan du snakke? Dit hoved er faldet af. I skal bruge den til at ringe efter hjælp. Ja, det... Og nu er han død. Ja, hans hoved er faldet af. Hvordan kunne han overhovedet snakke? Se, månen er så langt væk. Hvis vi bare kunne komme op til månen, så ville vi være i sikkerhed. Vi skal se, om vi kan finde radioen op foran. Har du allerede fundet radioen? Skal jeg da også se, om jeg kan finde radioen. Vi har fundet radioen. Ja, got it. Ja, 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 du kan lige vente på os andre måske. Hallo? Hallo? Er der nogen derude? Skifter 24-7. Du har ikke tøj på til Antarktis. Det vil jeg bare sige. Det kommer til at blive koldt, det der. Jeg gentager. Er der nogen derude, der kan høre os? Skifter. Redningsholdet. Halløj, halløj. Vi kan godt høre jer. Bare roligt. Vores helikopter styrter ned på Antarktis. Vi har brug for at blive reddet. Kaptajnen er død, men heldigvis er alle vi andre okay. Kaptajnen var den eneste, der ikke havde sikret sejl på. Okay. Lige så snart vi lægger på, så sørg for, at vi finder noget træ og lave et bål. Så sender vi et redningshold. Noget træ på Antarktis. Tusind tak for at hjælpe os. Noget træ på Antarktis. Hvad? Shout out, ikke også? Så vil jeg skynde mig og trykke på subscribe-knappen lige nedenunder, fordi jeg tror ikke, vi overlever natten. Der vokser jo ikke træer på Antarktis, vel? Så jeg vil trykke på subscribe med det samme, hvis jeg kunne det, hvis der var dig. Okay, jeg har fundet noget træ. Så det er jo så fint. Der er åbenbart masser af træ her på Antarktis. Ja, ja. Der har vi masser af træ, så kan vi lave bål. Vi har allerede bål. Altså, helikopteren teknisk set et bål. Så... Det var... Oh. 6 timer senere havde de bygget et... Nej. Okay, så har vi bare gaming. Skulle vi gøre det et andet sted, end der, hvor ham der ligger, for eksempel? Fordi... Jeg synes, det er lidt ubehageligt, han bare ligger der uden hoved på. Mørket var ved at sænke sig, og det var tid til at gå ind og sove i et telt. Dibs på det her telt. Rød telt. Rød eller blå? Rød eller blå? Rød eller blå? Er I søde at gå ind og sove? Råpy. Er vi vågnet igen? En polarbjørn? Hvad? Er det en polarbjørn, det der? Hvad? Det er isbjørn. Det er som om, de ikke har lavet isbjørnen færdig. Kan isbjørnen kravle på teltet? Nej, det kan de. Det kan de godt! Men kan den kravle på det her telt? Gå væk med den isbjørn. Du skal ikke gå herover med isbjørnen. Nej, jeg hader den. Isbjørnen er væk nu. Vi er enige om, det ikke rigtig var en isbjørn, det der, ikke også? Ligner den isbjørn? Okay, lad os hvile os. Vi lukker øjnene et kort øjeblik. Vi har overlevet natten. Men vent. Vent hvad? Vi laver ikke andet end at vente. Vi er alle sammen blevet meget sultne på den her Minecraft-andang. Nej! Jeg vil fange en fisk! Continue. Jeg vil bare fange en fisk! Se dum. Hvorfor er der en obby lige pludselig med mad? Jeg skal nok klare den. Det er du slet ikke god nok til dig. Jeg har den. Okay, jeg har den. Alle sammen slap af. Kom, Keen Gang. Nej! Hvad så nu? Er Kong Keen så død med maden? Har vi ødelagt spillet? Maden er så væk nu. Og vi har mad nu.
Jeg var lige ved at ødelægge det hele for alle sammen. Det var nogle gode sandwicher. Ja. Vent. Var sandwicherne rådnet? Så er det derfor, alle de andre døde. Goddammit, alle de andre er døde. De blev taget af isbjørnene, der spiste rådne sandwicher. Så er der kun mig tilbage nu. De blev sure, fordi jeg er døde. Okay, vi er nødt til at se, om vi kan få noget hvile, inden hjælpen ankommer. Det er fint nok. Det er fint nok. Jeg får noget hvile. Men vent lidt. Hvad er det derude? Der er sådan en tange herude. Skynd dig ud af teltet. Hvorfor det? Hvorfor skal vi skynde os ud af teltet? Hvad sker der i teltet? Der er et monster. Hvad? Complete the obby to get away. Hvad for en op? What the crap? Hvorfor kommer der et monster nu? Altså, det sidder fast. Det sidder fast i teltet. Det er ikke så... Okay, nu kom den. Men... Nej, han faldt også ud! Nej! Heldigvis er kom King Gaming mega pro til obbyer. Ain't no problem. Ain't no problem at all, man. Han har klaret den. Jeg slap væk fra monsteret. Jeg er den eneste, der har overlevet det indtil videre. Hallo. Det er redningsholdet her. Er der nogen? Kan I høre mig? Ja. Nej. Vi har glemt radioen derinde. Nu kan vi ikke komme tilbage til den. Hvor blev op i dag til? Er den smeltet, eller hvad? Hallo? Er der slet ikke nogen, der kan høre os? Det er faktisk redningsholdet her. Hvis ikke I gider svare, så gider vi ikke redde jer. Nej. Det kan være, I er far, siden I ikke svarer. Så vi sender nogen med det samme. Godt. Bliver vi reddet nu, så? Hvad? Men hvis de lander over ved monstret, så smadrer monstret dem. Vi er nødt til at gøre noget. Vi er nødt til at advare ham på en eller anden måde. Ja. Hvor er jeg der bare død? Gud, jeg er her nu. Jeg så monstret, så jeg valgte at lande her i stedet for. Okay. Så hvad? Skynd dig at hoppe ind i helikopteren. Okay. Det er en rigtig helikopter, der. Hey. Det er redningsmanden. Er I klar til at gå? Yeah, vi er klar til at gå. Yes, we are. Jeg kan ikke sidde. Jeg kan ikke flyve en helikopter igen nogensinde. Den støtter ned den anden jo. God damn it, mand. Alright. Vi flyver tilbage til sikkerhed nu. Et par timer senere. Okay. Vi er halvvejs mod lufthavnen nu. Vi skal bare flyve et par timer mere. Kan du så ikke vække mig et par timer til senere? Hvad? Hvad er det her? Er vi søde og lukke døren? Kom, King Gaming kunne bare falde ud. Hvad er det for en mærkelig lyd? Er der nogen, der søde og kigge ud af døren engang? Jeg skal nok kigge ud af døren. Det er monster! Gør noget! Hvad skal jeg gøre med det der? Monster er lige der, mand. Okay, jeg ringer efter backup. Prøv at se, om du kan overleve, indtil backupen kommer. Okay. Skal vi ikke bare lukke døren? Hvis vi lukker døren og låser, så kan der komme ind. Vel? Vi skal... Look outside the helicopter. Øj, der er lidt det her! Crap! Okay, heldigvis er den mega langsom. Kan du ikke... Okay. Redningsholdet er her nu. Skynd dig at hoppe over på den anden helikopter. Nej, jeg sagde, der var slut med at flyve dumme helikopter nu. Jeg gider ikke. Ja, han har gjort det! Yeah! Men hvad med dig her, redningsmand? Hvad gør du så? I skal ikke bekymre om mig. Skynd dig at hoppe over på den anden helikopter. Jeg er allerede over på den anden helikopter. Hvad? Skal du ikke over på den anden helikopter? Altså, monster er der ikke mere, så det er jo lige meget. Vent. Nej! Redningsmanden døde. Men hvordan? Hallo? Er redningsmand? Ja. Nej, redningsmanden var så god til at redde os, og nu er han også død. Jamen, hvad? Vi skal nok dræbe det monster, når vi har våben. Ja, okay. Gutter, sagde det nye redningshold. Du siger ikke, der er noget mere galt. Vel, så er I simpelthen nødt til at sende noget andet end helikopter. Det er bare fordi, vi har ikke nok benzin på, kan jeg se. Det er simpelthen løgn! Jeg hopper snart af, den helikopter. Det er forfærdeligt. Ved du, hvorfor der ikke er snart mere benzin på? Ja, det er fordi, der er gået hul på benzintanken, og alt benzin rører ned i havet lige nu, og det er ikke godt for forureningen, vel? Okay, vi har næsten ikke noget benzin på. Vi styrter faktisk ned nu. Ja, heldig, så er vi en vandhelikopter, så vi kan bare flyde på vandet. Heldigt. Der er ikke meget heldigt ved det her. Det har været en uheldig rejse på med helikopter. Det lyder som om det gik godt. Så er det bare en båd nu, eller? Du skal ikke gå ned i vandet. Vandet er fuld af benzin, og det dræber dig. Okay, men jeg havde ikke ligefrem tænkt mig at gå ned i vandet, vel? Sidst jeg gik i vandet, så døde jeg. Hvad skal vi så gøre nu? Kan vi sejle? Kan vi sejle hele vejen hjem? Okay, jeg prøver lige at ringe efter nogle venner, jeg kender inde på land. Ja, kunne du ikke have gjort det før? Åh nej, vi har ikke noget strøm, så vi kan ikke bruge radioen.
Perfekt! Vi strandede på helikopteren, omgivet af giftigt vand, fanget. Fortsættes! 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 Hvis spillet klarer så godt, så laver jeg helikopter 2 og fortsætter historien. Hvis du kunne lide spillet, så husk at like videoen nedenunder. Jeg kan også det der, prøv at sige. Husk at like videoen, det er hans allerførste spil. Wow. Okay. Jeg tænker, der er plads til lidt forbedring, men hvis du godt kunne tænke dig en part 2 af Helicopter Story, så kan du lige vise dig ved at trykke på like-knappen lige nedenunder. Så håber jeg bare, at vi ses i næste video.